Og højre, venstre, højre, venstre. Se, hvor forrygende det går allerede. Se, alle danser allerede. Og for her tror folk, at danser svært. Det er der overhovedet, ikke? Højre, venstre, højre, venstre. Er der nogen, der tænker, at det her forstår jeg intet af? Silas Holst var fredag den 1. marts på Ishøj Kulturskole for at give demens et twist. Som ambassadør for Folkebevægelsen for Demensvenn i Danmark, vil Silas Holst nemlig gerne bryde tabuet om demens. For han aner ikke i teorien, hvem det er, han åbner døren for. Og det gør han gennem en personlig fortælling om at være pårørende. Hans far fik nemlig konstateret Alzheimer for 2 år siden. Arrangementet var stablet på benene i samarbejde mellem frivillige Ishøj og en række forskellige samarbejdspartnere. Vi trænger til noget hjælp, især også pårørende. Vi har meget fokus på vores syge partner, eller forældre, eller hvem det nu er. For mig er det partner. Men har meget fokus på dem. De fylder næsten alt, når man snakker. Men vi har ligesom overtaget vores begge tos identitet. Det er faktisk mig, der bestemmer næsten alt, hvad Hanne kan, og hvad hun må, og hvad hun skal, sådan nogle ting. Også når vi er til lægesamtaler og sådan noget. Og derfor synes jeg, det er vigtigt, at komme fokus på pårørende til demente. Det er den grad en sygdom for pårørende. For det vender op og ned på den ramtes liv, men det vender ved Gud også op og ned på de pårørendes liv. Jeg elsker, at man begynder at lave arrangementer ud af at italesætte noget, som godt kan være lidt tabubelagt, og som godt kan være lidt svært at italesætte, og som godt kan være lidt ensomt. Og at man så laver det med så mange organisationer og så mange frivillige, at der også, altså der ligefrem også er kaffe og kage, og hvad ved jeg, at det bliver et arrangement og bliver en hyggelig ting. Og jeg elsker, at det ikke kun bliver mig, der kommer og taler, men i og med, at der nu også er kaffe og hvad man ellers har lyst til, så åbner det også op for samtaler, og det er jo det, det skal kunne. Udover at dele personlige erfaringer om livet som pårørende, kom Silas Holst også med et opråb til alle os andre. For pårørende og demente er noget så enkelt som at gå ud og handle sammen, nemlig ikke altid så let i vores samfund, hvor alt skal gå så stærkt. Når man kommer ud i den store verden, så synes jeg, og den store verden kan jo i teorien bare være en Netto, så synes jeg, det kan være enormt svært rigtig tit, fordi der ikke er på den måde en tolerance og noget overskud, synes jeg, til hinanden længere i vores samfund. Jeg synes, vi er ved at blive et meget egoet samfund, der peger meget på en selv hele tiden og tænker på en selv. Og ikke har det store overskud til at hjælpe andre, at man ikke giver plads til, at det kan være en, der har Alzheimer, der står foran en i kassen i Netto. Og det kan godt tage 2 minutter at finde 20'er, så i stedet for at råbe og skrige og blive sur, så kan man tilbyde at hjælpe med at finde en 20'er. Eller lade vedkommende gøre det og tænke, hvad går der egentlig af mig ved at komme 120 sekunder senere hjem? Ikke ret meget, formoder jeg. Eller hjælpe hinanden op i bussen, hjælpe hinanden i alle de der dagligdags situationer, som er simple for os, der fungerer optimalt stadig, men som kan være vanvittigt besværlige for rigtig mange andre. Og den der næste kærlighed prøver jeg altid gerne at slå et slag for, den synes jeg er ved at gå fløjten, og det vil være en stor skam, for jeg synes, at lige præcis næste kærlighed er en af vores allerstørste styrker i vores lille land. Efter foredraget var det tid til at give demens et twist, for netop dansk kan ifølge Silas Holst noget helt særligt, som den pårørende kan bruge. Det skaber bare endorfiner i hjernen. Det gør bare, at man bliver glad. Man bliver frisk, og man får energi, og man bliver vigtigst af alt glad i låget. Og det har man brug for, og jeg tror også, det er en rigtig, rigtig dejlig ting at kunne bruge som pårørende til at føle, at man får en der var du oplevelse med sin nærmeste, som måske er ramt af demens. Fordi det skaber bare lige et øjebliksmoment sammen. Og nu ved jeg af erfaring som pårørende, nogle gange er det bare det der ene minuts sammenhold og øjeblik, man har sammen, man har brug for. Og det kan dans meget nemt skabe ved bare at sætte et stykke musik på og så svinge lidt marme. Det behøver ikke være mere end det, men det skaber bare lige et øjeblik. Og nogle gange som pårørende, så er det bare lige det, man klinger fast i. Det er dejligt at se hende røre sig, fordi det er ligesom... Hun har undervist i gymnastik i 30 år. Det er kun 3 år siden, hun stadigvæk havde hold. Og alligevel, så lige nu er det så gået så stærkt med. Så noget er svært. Og man så at se hende danse rundt på den måde, det var rigtig dejligt.